Jens Vesterholm. Ja. Han er da gone for længe siden. Og ved du hvad? Det gik skide godt, det gør. Han kan så finde navn til leje til os. Og til billig penge endda, jo. Nå, godt så. Jamen, så må du sgu godt tage et tæt væk. Hvor jeg sveger fremme som bare fugle. Hyperventileres i snart. Hvad siger du? Nå, når man skal måske også lige frem ved hesteviske for at få din opmærksomhed. Jeg siger, væk med tæppeliller. Ellers kan du sgu godt glemme alt om dine forretningseventyr. Hesteviske. Det er da vel stille far for, sådan som du hylder op. Du hylder jo som sådan en stukken grise hele tiden. Nej, nu. Den her forestilling, den skal blive til noget. Så skal den være fyldt med overraskelse. Og det er jo derfor, så man lidt skal se det. Ja. Et så lige med sig. Du har vel ikke tændt det, og... Hold nu op med dit hylen. Jeg fandme tanken bøv med det hele tiden. Ja? Nej. Du kan da bare lad mig hænge her, Pernille, til at blive kval. Hold så op med dit hylende hele tiden. Jeg er jo tanken bøv med det. Hvad tror der publikum vil sige? Vi der hang her, hvor... Døj! Det er sgu ikke det med til. Det skulle være slemt nok, at du har tændt dig og ramme med de der knive, det, Pernille. Hvad nu? En jeg rejser hurtigt rundt til at skvatte ned og slå med hjælp. Eller vil jeg skive med en knække, og jeg skvatte ned og slå med hjælp. Eller en tilbage. Række min nice, Pernille. Og det har jeg bare på grund af fjollet. Så er fjerde gang. Den piften op i forvej. Nå, går du godt over igen. Men du vil jo også ligesom gerne være stjerne i forestillingen, ikke? Det er jo ligesom det, der sådan skal få folk til at gyse og være glade for til det, der dem, det fik kastet kniv af det, sagde jo. Ja. Og ved du hvad? Jeg tror faktisk, at de blev så imponeret af det, så de kan se, hvor god I er blevet til at ramme udenom igen, det er så tyk som det. Jeg synes, I nok er sjov, hva'? Sagde du nu bare og prinsker lidt mine. Man kan faktisk se dine store hestetænder, Pernille. Han står bare over til det ene hjem, du kunne finde over at komme op og give dig en bisser over. Nej, lad os nu begrave stridsøkse, da. Vi skal jo samarbejde, vores to jo. Nej, du. Ja, det har du ret i. I hvert fald med os og doser den her. Nej, du. Ved du hvad? Nu
skal Hammerstans Forening og kommunalbestyrelse bare glæse. Westernby Tynde, ja, glem med juleby og bryllupsby. Det har de jo sammen jo. Eller? Nej, det er noget, det kommer til at rykke. Og det trækker turistene skal have lavet det for. Hvad? Byggermeister, han kan læne over det her. Og ved du hvad? Så har jeg faktisk godt tænkt mig til at vil lave sådan lidt weekendpakke. Ja, med tema jo. Eller sådan en weekendpakke for den aktive familie. Snit din totemperer med snille. Låne øjs af Pernille. Eller den her. En pakke til det unge par. Det ligesom skal prøve lidt nyt. Eller? Vil du prøve noget af det vilde? Låne pisk af Pernille. Det er genialt. Ja, bla, Pernille. Se du nu bare få mig ned herfra, og det kan kun gå for langsomt. Bare kom i gang. Du hylder op hele tiden. Så kom nu. Simon, hvorfor var det egentlig, du skulle spænde så meget fast? Ved du hvad, Pernille? Det kan sgu egentlig godt være, at jeg kan stå. Ja. Du har ikke spændt, eller? Nej. Kom nu. Ja. Jeg kan ikke forstå det her. Der sker jo ikke en skid. Pas på! Jeg får du nu. Ja, kom så. Se din veninde Spjætte. Skalpere med Henriette. Nu er det så slutte. Du vil jo gerne være med sådan til at trække business til byen, eller? Det er jo ligesom også det, skal være med til at være sådan trækplaster. Trækplaster? Jeg skal fandme give dig plaster over, Pernille. Se nu bare og galopere væk i en far. Jamen så skal jeg sgu vise dig, så det kun er en hest, der kan sparke. Det var da jo så må I stå svæge det der, hva'? Nej, lad os nu ryge en fræspibe, eller? Og så kan jeg lige fortælle om min nyeste idé. Jeg har faktisk tænkt mig til at vil lave sådan en weekendpakke. Kun for mandfolk. Hva? Sådan med overnatning ude over en præge. Hva? Helt alene med mig, Pernille. Ja, ved du hvad? Det bliver så godt, og det bliver bare en Paradise Hotel. Ej, Pernille. Jeg blev sgu nødig jo sådan tur sammen med dig. Jamen, det er jo fuldstændig umuligt at overleve ude over en prærie helt alene med dig, Pernille. Selv Bubber og BS vil gå til. Ej, man har jo ikke en ærlig chance for at kommunikere hjem via dine stiletter, de skulle gå hen og knække, eller du for eksempel gik hen og løb tør for marke op. Når du siger kommunikation, eller så det er da rigtigt. Det hele handler om kommunikation, jo. Jeg her snakker ikke om røgsignaler, jo. Nej, det skal blive til noget, det her. Så skal det ud. Og jeg har lige den rigtige mand til. Johnny Christensen Hyb. Ja, det med blød dag. Ned fra Telehjørne. Mine hans stille. Med sin opknappede skjorte. Og de stramme bams.
bløje skov. Med fuld oplad iPhone 6 Plus og tandmorabonnement i vandet. Hvor er han lækker. Bare lige Pernille. Ja. Savret, det render ned der. Nå, men jeg tænker, at du skal bare på sådan lidt til monoklavsyge. Fordi det kan faktisk godt gå hen og smitte. Nå, jamen, jeg tænkte bare over, det du jo da, du kan hen og være syg nu her på det år, hvor vi skal til at starte vores nye forretning og hele tiden. Nej, jeg er ikke på glas. Det har jeg nu. Ja. Ja.